Ja, i dag, søndag, den 7. er der igen problemer. Nu er det så anlægget, det er galt med. Nu starter vi lige forfra. Det er slukket. Fjernsynet. Slukket. Den ene højttaler, der er tilbage deroppe. Slukket. Køkkenhøjttaleren. Slukket. Går vi ind. Kigger vi lige. Trykker radio. Så har vi lyd. Men det bliver på hans præmisser. Og det må man sige er gået hen og blevet lidt af det, man kan kalde for et bumpy ride. Alt sammen lækkert. Det spiller. Se, så burde den jo skrive på displayet herinde. Hvad for en radiokanal vi hører. Det gør den ikke. Sort skærm. Men når jeg så rører ved curseren. Nå, nu vil den slet ingenting. Om før kunne man høre den klikke den bag, men der har jo heldigvis også en videooptagelse af. Sådan. Prøver vi at gå ud og skrue ned igen. Hvis jeg så prøver at slukke, så er der slukket. Og radioen er tændt derinde. Prøv at skrue op. Det fungerer fint. Hvis jeg så lige vil, nu vil jeg gerne høre noget CD. Jeg ved ikke, om man kan høre den klikker. Det gør den. Men sort skærm. Prøver vi at tænde og slukker. Slukket. Tænder vi. Og det vil vi gøre her. Tænder. Den er aktiv. Og de begynder at spille musik. Men stadigvæk ikke noget billede. Og vi kigger over på fjernsynet. Og den er aktiv hernede, den grønne. Og det er bare et af mange problemer. Nu er det et nyt i dag. Nu slukker vi her. Prøver vi at gå over og se, om den kan køre PC i dag. Det kan den muligvis, fordi jeg resatte anlægget i fredags, fordi vi fik gæster. Og vi skulle se billeder fra vores ferie. Jeg skal lige have slukket for højttaleren her. Sådan, så kom der skærm på der. Og jeg har pillet den der DC-modtager af, så nu kan jeg få et ordentligt billede. Eller DC-spærre ting. Så det er jo dejligt. Hvor vi trykker. PC. Go. Og nu viser den det 4.3, det har den jo også gjort nogle gange. Sker ikke en skid, mand. Intet. Vi prøver at trykke DVD, eller TV for den sags skyld. TV. Og den kommer på. Prøver vi at trykke DVD. Det vil den sikkert også gerne. Forhåbentligvis. Og der blinker den i. Jo, den starter på DVD'en. Nu er det lige pauset. TV igen. Nu så lægger mærke til,
Og nu gjorde den det selvfølgelig ikke. Prøver vi at slukke. Sådan. TV. Igen. Kan vi være heldige, hvis jeg tager den herovre for? Og den filmer bare skal. Ja, den. Nå, nu kan vi jo se det der Bang & Olufsen halløj. Og nu gjorde den det ikke, fordi det lige har været tændt. Det er ikke så slemt mere, som det har været med det blinkeri. Men det var sådan alle problemerne summet op på en film.